bringer mig i en meget uheldig situation dernede. Tak i lige, Måsen. Nå, så var vi da klar over, at han var homoseksuel. Hvad er Ja, det må man bøsser? da ikke skjule til sidst. Hvad siger du? Hvad er bøsser? Det er dillerbummelum. Hvad fanden laver du, mand? Det er anden gang, du kommer hernede i Irma for at stå og glo på min røv. Kæft, hvor er du klam, mand. Må jeg få sæden? Hvad fanden er det? Hold kæft, hvor er du klam, mand. Du står der ikke og kommer i bukserne hernede. Nej, det er faktisk en gammel udløb. Ej, hvor er du klam. Kasper? Jeg vil bare lige sige, at jeg kan se nogen i sidespejlet. Hvorfor råber du mit navn? Det er jo virkelig dumt at råbe mit navn. Det kan du godt forstå. Det kan helt være ødelagt nu. Erik? Hvad? Ja, så skal du lige snakke med en medarbejder fra Amnesty. Du arbejder ikke her med Sri? Nej, det gør jeg da ikke. Så hvad laver du her? Så? Jamen, jeg sidder bare og hænger ud og hygger. Jeg venter på en kammerat. Men jeg var slet ikke klar over, at du var torturoffer eller noget. Jeg troede egentlig, at du er DJ. DJ? Hele tiden skal du løfte min hund! Så skal der lov for, at diplomaten kommer i gang. Du bliver ved med at løfte hunden. Jeg har sagt til dig, at du skal ikke løfte hunden. Jamen, Jeg tror, vi siger tak for i aften. så tak for i aften. Farvel. Så går vi. Goodbye, everybody. Nice to meet you. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad skete der? Hvad sker der? Frem for helvede, du har kørt hendes fod over. Hvad for noget? Er der nogen, der kan skaffe noget is til foden her? Ej, for fanden. Vi skal have Hvad laver du dernede? skadestuen. Ring efter en ambulance. Jeg ved ikke, hvad der er galt. Måske jeg skal ringe til lægen, men jeg har fået sådan noget udfløj, der bare... Det ligner hytteost, og så stinker det af fiskeforretning. Jeg ved ikke, det klør og klør og ligner et stykke råt kød. Måske du skal købe sådan noget kantsten med, hvis du kommer forbi.
Preben. Et bøsseslik? Ja, altså hvor du lige har tungen ud af munden. Men det har jeg da ikke gjort. Der er lige gjort. Hvis jeg har haft tungen ud af munden, så er det fordi, jeg lige har haft nogle tørre læber, eller der har siddet et eller andet i vejen. Ja. Så er det da klart, at man lige slikker sig om munden. Men det er bare super uheldigt. Det gør alle da. Det er jo super uheldigt, hvis du er homoseksuel. Så kender du måske mine naboer. Gør du det? Nej, jeg kender ikke dine naboer. Jamen det er godt, vi kender hinanden fra miljøet. Hvilket miljø? Du ved, i Pride'en, eller jeg ved ikke, en sauna eller et eller andet. Er det sådan noget kristent Ja, den noget? her det er for vores julefest Nej. i kirken, og jeg synes, det kan være rigtig, rigtig spændende, hvis du kan komme. Kan vi komme ind og sidde nede, Frank, og snakke lidt om det er ikke så godt, Gud? fordi vi gider ikke, eller jeg er helt lige ude af posen, jeg gider ikke. Men jeg tror, det er ikke dig. Jeg tror, det er Satan, han prøver at komme Ja, men det er højst sandsynligt Satan, der tager det igennem mig nu. Og derfor tilgiv mig, når jeg beder om at gå. op. Vi kommer igen en anden dag. Nej, det skal I ikke gøre, fordi Satan er her stadigvæk. Det kan jeg love jer for. Jeg vil ikke have det Kan jeg missionæren. godt mærke, det kan jeg godt mærke, men vi kommer igen en anden dag, Frank. Farvel. Hej så. Ja, hej. Frank. Hej. Artif. Sidder lige ved siden af. Ja, hej. Vi sidder lige og holder op møde. Ja. Så du gider sluk for Gæt og Blasteren. Nej. Kan du ikke lide det? Faktisk er jeg ikke helt vild med den type musik. Okay. Er det sådan en bestemt irritation rettet mod etnisk musik, eller? Jeg synes, det er så langt Ja. i det. Det er sådan nogle lange numre. Okay. Altså, et godt popnummer var 3 minutter. Det er noget, du har tænkt over, kan jeg høre, i hvert fald. Er det dybt unaturligt for en mand at være dagplejemor? Nej, det synes jeg ikke, det er det Jeg altså. synes, det er en skidegod idé, at børnene også... hvad? Hej, undskyld. Det er kun søheste hanner, der passer deres egne børn. I hele dyreriget. Der er masser af dyr, der passer børn. Nej, kun søheste hanner passer børn fulltime. Hvad med pingviner? Nej, det er en delordning. Det er 60-40. Porno kommer ikke inden for de her døre Niks. i det her hus. Jeg vil ikke have det under nogen omstændigheder. Ingen af os vil have det. Og jeg er fuldstændig ligeglad med, om det er på film, eller om man hører det i radioen, eller hvad det kan være. Jeg vil ikke have det. nej. Det er det mest kvindeundertrykkende fænomen overhovedet. Helvede, Frank. Hvor må jeg så den her? Fordi jeg skal altså lave Nu en vil jeg ikke være med i samtalen mere. Tak. Jamen, det må du... Så må du kraftedeme ordinere et andet sted. Du kan løbe efter mig, eller hvad? Ja. Skal passe på nå. Det ville være en fornøjelse, hvis du løber efter mig. Skal vi prøve? Jeg løber stærkt.
Men du har akkurat sett hvordan jeg løper. Fader, jeg kommer Det var en tyvstart, Liv, hva'? Nå har dere det. Så. Nej, okay. Din norske trold! Ja. Har I været sammen? Ja, vi tog lidt hurtigt bad. Så har han da også oplevet nok for i dag, tror jeg. Ja, hvis han har set dig nøgen i bad. Hold da op. Ja, der har der været masser at kigge på. Det er da bedre end Tivoli. Gå lige ind i stuen, skat. Med pattekarusellen og tissekonetoget. Ej, Frank.